Hvor nervøs var du, Per, i straffesparkskonkurrencen? Der var jeg faktisk rimelig rolig, synes jeg selv. Der var nogle af pigerne, der spurgte, om jeg var nervøs. Jeg plejer at spise bananer, når jeg er nervøs. Det gør jeg faktisk ikke, så jeg må have været rimelig rolig. Prøv lige at tage os igennem den her kamp. Hvad var det for nogle tanker, havde gjort jer forud for kampen? Og så, hvordan lykkedes I med det? Og I ændrer også nogle ting undervejs osv. Ja, det er rigtigt, vi ændrer faktisk en del. Men altså, det vi havde snakket om, det var, at sådan de første 20 minutter blev vi nødt til at passe på, at vi ikke gav for store rum til dem at spille i, så vi vil gerne være kompakte, og så prøve at se, om vi kan få skabt nogle omstillinger. Kompaktheden lykkedes egentlig okay, men omstillingen lykkedes ikke så godt, som vi havde håbet på. Vi var ikke dygtige nok med bolden i første halvleg, må vi indrømme. Vi retter nogle ting, og for at snakke om nogle ting i pausen, synes vi spiller en fornuftig anden halvleg. Og så i den forlængede, det synes jeg, der er der jo sådan lidt krig, ikke? Og vi kriger den lidt, det går lidt bag vej. De har en hjørnespark, hvor man sidder derude på og er lidt nervøse, ikke? Og vi har også lige nogle opstillinger, så der kunne du måske have gået lidt bag vej, og så straffespark. Havde I, altså i forhold til banen derinde, og det så ud til, at også I lige skulle vende jer til at til banen, og den var lidt langsom og sådan noget. Altså, har I trænet på kunst op til, eller hvordan var sådan? Ja, det har vi, og det kan man jo sige. Det er jo lige for begge hold, fordi ja. Der var ingen af os, der havde kunne træne på græs. Vi har ikke været på græs siden november, så det var selvfølgelig en udfordring. Men det var der selvfølgelig også for dem. Så det var lige, men man skulle lige vende sig til det her. Og altså, det er et ungt og sådan relativt nyt hold, I har her. Altså, hvad siger du om indsatsen? Altså, hvad siger du om holdet, at I går og leverer det her? Men jeg er selvfølgelig super stolt af den indsats, som de leverer i dag. Og så siger det mig, at der er voldsomt meget potentiale i det her hold her. Altså, de slår de norske mester ud, som de har 6 gange så stort budget som vores, men de har også fyldt med norske og danske landsholdsspillere i truppen. Det er stor kredit til de her unge piger, synes jeg, og de lidt ældre. Havde I trænet straffespark i træningerne op til? Nej, det havde vi ikke. Ja, selvfølgelig havde vi trænergruppen lige diskuteret det lidt, men det er egentlig ikke så meget tilhænger af. Altså, det skal mange gange komme sådan lidt på instinktet, og det gjorde det heldigvis også i dag. Altså, nu sætter jeg Sherine ind, som jo sidder vel og er lidt kold ude på bænken. Men jeg ved også, hun har en dygtig fod og lidt erfaring. Og det viser hun heldigvis også til sidst. Ja, score 5-5 i sådan en kamp, det skulle da være godt. Ja, det synes jeg, det er, virker. Altså, det viser i hvert fald en enorm mental styrke. Også når vi lige tager med, at for et par år siden, så røg vi altså ud til Glasgow netop på straffe. Så det var rigtig, rigtig fun. Tak for det, Per. Tillykke. Tak skal du have, Anna.